I denne video skal vi kigge på, hvordan man lægger decimaltal med hinanden. Så lad os komme i gang. Vi kan se, at der står 322,34 plus 23,5. Lad os kigge på, hvordan vi løser det her stykke. Vi starter selvfølgelig med at skrive 322,34 her. Det vi skal starte med at gøre, det er, at vi skal have fokus på vores kommaer. Og det jeg mener med det, det er, at kommaerne skal være lige under hinanden. Start med at skrive et komma her. Det er det komma, som vi har stående her. Og der kan jeg se, at der er et femtal på højre side af komma. Så skriver jeg et femtal på højre side af komma. Og så står der 3 på venstre side af vores komma. Så skriver jeg også 3 her. Og så står der et total. Og så skriver jeg også 2 her. Så har jeg skrevet mit stykke op. Og der er nogen, der måske ikke kan lide, at der er tomt under 4-tallet og 3-tallet. Det du kan gøre, det er, at du kan bruge hjælpenuller. Og så skrive de her hjælpenuller ind. Fordi det giver måske et bedre overblik for nogen. Og du må skrive alle de hjælpenuller, du har lyst til. Det er helt op til dig. Hvis det hjælper dig, så skriv gerne hjælpenuller. Og så kan vi simpelthen lægge vores tal sammen. 4 plus 0. Det er 4, 3 plus 5, det er 8, og så falder vores komma ned. Så siger vi 2 plus 3, det er 5, 2 plus 2, det er 4, og 3 plus 0, det her, det er 3. Her har du dit resultat. Det vil sige, det du skal have fokus på i virkeligheden til at starte med, det er, at kommaerne skal være lige under hinanden, og så placerer du tallene både på højre side af kommaet og venstre side af kommaet. Og så kan du gøre brug af hjælpenuller, hvis du mener, at det hjælper at løse stykket. Lad os kigge på endnu et eksempel. Lad os kigge på vores næste eksempel. Vi kan se, at vi har 48 plus 35,63. Hvordan lægger man de her to tal med hinanden? Vi starter med at skrive 48. Og så er spørgsmålet, jamen, hvordan skal vi skrive 35,63? Skal vi starte med at skrive 3 her, og 6 her, og så et komma, og så skrive 5 og 3? Er det den rigtige måde at gøre det på? Det er det ikke. Lad mig fortælle dig, hvorfor. Når vi har et helt tal på denne måde, så er der altid et komma, som gemmer sig bag tallet, ligesom her. Og du kan skrive et hjælpekomma og et hjælpenul, for ligesom at få styr på, hvor kommet skal være hen. Det hjælper dig så med at se, hvor du skal placere tallene hen, fordi det, du skal have fokus på, det er kommaerne. Du kan starte med at skrive dit komma. Så kan du starte med at kigge på, jamen, hvilket tal står til højre for kommet. Det er vores 6-tal, det skriver vi her. Og så har vi 3-tal. Og på den anden side af vores komma på venstre side, der kan vi se et 5-tal, det skriver vi her. Og så kan vi se et 3-tal, som vi skriver her. Og igen, hvis du ikke kan lide de her tomme områder, så har du mulighed for at så skrive dit hjælpenul. Og igen, du kan skrive så mange hjælpenuller, som du har behov for. Så har vi et regnestykke her, som vi skal kigge på. Vi skal lægge tallene sammen. 0 plus 3, det giver 3. 0 plus 6, det giver 6. Vores komma falder bare ned her. Og så har vi 8 plus 5. Det er 13. Den hurtigste måde at regne det på, det er, at 5 giver 2 til 8. Det giver 10, så er der 3 tilbage. Det er 13. Det skriver vi her. Og så et i mente. Så siger vi, hvad 4 plus 1? Det er 5 plus 3. Det er 8. Så har du dit resultat her, som er 83,63. Så hvordan er det, du lægger decimaltal med hinanden? Jo. Du har fokus på kommaerne, og hvis du har et helt tal, hvor der ikke er et komma med, jamen så sætter du et komma efter dit tal. Det er et hjælpekomma, så kan du skrive så mange hjælpenuller, som du har lyst til. Og så have fokus på, at kommaerne skal være under hinanden, og så kan du placere de tal, der står til venstre for kommaet, og de tal, der står for højre til kommaet, og derefter lægge tallene sammen. Lad os kigge på et eksempel. Kan vi se, at der står 0,3 plus 0,05 plus 4. Hvordan lægger man de her tal sammen? Det første, man skal gøre, det er, at man skal have fokus på kommatal.
Så hvis vi starter med at skrive 0,3, og vi skal have fokus på komma, vi starter med at skrive vores komma ind, og så skriver vi 0 foran vores komma, og så 0,5 efter vores komma. 0,5 efter komma. Spørgsmålet er så, hvor vi skal skrive 4 hen. Skal det være her, her eller her? 4 skal være her. For at du ikke skal blive forvirret, så kan du sætte et hjælpekomma og et hjælpenul, for ligesom at forstå, hvor 4 skal placeres ind i forhold til vores regnestykke her. Og som jeg sagde, altid have fokus på komma, sådan så man skriver komma lige under hinanden, og vi har 4 tal stående på venstre side af kommaet, og vi har sådan en hjælpenul på højre side af vores komma. Og du kan sagtens sætte så mange hjælpenuller, som du har lyst til, hvis det er, at det giver et bedre overblik for dig. Vi kan også sætte et hjælpenul her, fordi så er der ingen tomme felter, og så kan vi lægge vores regnestykke sammen. Det her det giver 5, det her det giver 3, så har vi vores komma, som falder ned her, og det her det giver 4, og det her er så vores resultat 4,35. Lad os få kigget på vores næste eksempel. Vi har 5, der skal lægges sammen med 4,8, som skal lægges sammen med 0,3 plus 0,005. Hvad gør vi? Hvor starter vi hen? Vi ved jo, at hvis vi har et helt tal, hvor der ikke er nogen decimaler i, så har vi mulighed for at så skrive vores komma, det er et hjælpekomma, som altid ligger til højre for vores tal, og så kan jeg skrive så mange hjælpenuller, som jeg har behov for. Så tager vi vores næste tal, som er 4,8. Det jeg har fokus på, det er mit komma, og så skriver jeg 8 til højre for kommaet, og 4 til venstre for kommaet. Så går jeg videre, så står der 0,3 igen. Så starter jeg med at skrive mit komma først, og så kan jeg se 3 på højre side, og et 0 på venstre side. Så har vi 0,005. Hvad skal jeg starte med at kigge på? Jeg skal selvfølgelig starte med at kigge på mit komma. Jeg noterer kommaet her, og så er der et 0 på venstre side af kommaet. Det noterer jeg her. Og så har jeg 2 nuller på højre side. Og så har jeg et 5-tal stående til sidst her. Sådan der. Og igen, hvis jeg ikke kan lide de tomme pladser her, så har jeg mulighed for at sætte mine hjælpenuller, for ligesom at gøre det nemmere for mig selv. Så skal jeg sådan set bare lægge tallene sammen. Det her det giver 5, det giver 0, 8 plus 3, det er 11, og det ene et tal ryger op i mente. 1 plus 5, det er 6, plus 4, det er 10, så skriver vi 10 her. Og vi skal selvfølgelig huske vores komma. Kommaet falder ind her. Du kan skrive kommaet, mens du er i gang med at regne ud. Når du kommer til komma, kan du smide den ned. Eller du kan vente med at skrive kommaet til sidst selvfølgelig. Bare du husker at skrive kommaet. Her har du så resultatet. Det er 10,105. Håber du fik noget ud af videoen. Hvis du har nogle spørgsmål eller nogle kommentarer, så skriv det endelig ned i kommentarfeltet. Håber vi ses i næste video. Hej!